Tirsdag formiddag lød startskud til årets første træning på Østerstrand. Vi skal have en yoga-time om lidt. Arrangementet arrangeret er idræt i dagtimerne. Det kræver ingen tilmelding, og så er det helt gratis at deltage. Der kommer rigtig mange, som jeg aldrig nogensinde har set før, fordi det er gratis. Men også mange af vores deltagere ud fra idræt i dagtimerne. Det er et tilbud, vi har haft hver år. Jeg ved egentlig ikke, hvorfor vi gør det gratis, men det er jo dejligt at se mange mennesker, og det kunne jo være, der kom et enkelt ekstra medlem eller to til efteråret. Udover at yoga består af smidighedsøvelser, så er der også en anden form for træning i det. Det er mental træning. Du kommer igennem hele din krop. Vi starter som regel gerne med bare at komme ned på jorden, få kroppen helt afslappet, og når vi så har været i gang et stykke tid, så går vi i gang med de øvelser, der giver noget mere smidighed for hele kroppen. Lotte var der også spændt på, hvor mange der ville dukke op denne gang. Så det er jo lidt spændende, når jeg engang får set, hvor mange der i grunden er, om vi kan være her i det hele taget. Jeg kan da i hvert fald høre i baggrunden, at der er mange, der allerede er ved at komme til. Gratis træning er fast hver tirsdag. Men man kan ikke vide, hvad det er, vi gør, fordi det kommer an på, hvad det er for en instruktør. I næste uge kunne det være pulstræning i stedet for, eller det kunne være naturmotion, det kan være mange forskellige ting. Det er alt, hvad den instruktør, der kommer, bestemmer sig for, at det skal være. Og hvad er der perfekt til en gang yoga? Vi er jo heldige at komme herned en dag, hvor det for det første er det vestenvind, så vi kommer til at ligge i læ. Alle deltagerne kommer til at kigge ud over vandet, høre bølgeskulpet i ørerne, og virkelig bare komme ned i gear. Lotte er glad for den store opbakning. Det synes jeg er dejligt. Altså, noget, man selv godt kan lide, det er jo dejligt at få lov til at dele med andre og formidle. Så det er en god ting.